velkommen til denne her video her. I dag, der begynder vi nogle serier, som hedder På jagt efter dyr. Og der er det nogle for en bestemt dyr, men i dag er det ikke lige et bestemt dyr. I dag, der jagter vi bare dyr, på grund af, at det er første episode af det hele. Så vi hopper på cyklerne nu, og så cykler vi afsted og prøver at finde dyr. Første dyr på turen, hvordan er det? Jeg ved faktisk ikke, nej, det er ikke en skarnbær, så prøv lige at vende den om. Vi har lige fundet ud af, at der er vist et eller andet galt med dens ben, fordi når vi rejser den op med en pind, prøver ligesom at den vil ikke rigtig sætte fast, den her klipper der. Jeg prøver nu. Jeg tror, han er dit til. Ja. Der er noget galt med dens ben, men se, nu vælter den igen. Er vi nået til dagens andet dyr, som vi gerne lige vil filme, og det er en gråand. Kan I se der? Nå, jeg står lige der. Hej Magnus. Hej Anna. Nu der har jeg lige oplevet en stor fisk, så vi skal lige prøve at fange den. Og vi fangede ikke fisken, men i stedet der er vi på vej over til en sø. Ja, og jeg tror gerne, der burde være frø derovre, hvis jeg ikke husker helt rigtigt. Eller hvis jeg ikke husker helt forkert. Så den skal vi prøve at fange. Vi fandt desværre ikke noget ude i den sø der, men vi fandt den her korsedderkop. Lige nu der gider korsedderkoppen ikke rigtig lave noget. Jeg tror, den er mega bange. Ja. Men når vi giver den et fred, så kravler der nogle små bænkebider rundt. Og så når der er et flot spænd, så kommer de bænkebider ind, og så siger det haps, og så er den spist. Eller så spænder den ind, og så suger den al saften ud af den. Så har vi lige fundet mig og Magnus en virkelig stor bille, som var i gang med at spise en snegl, og vi tør ikke rigtig tage dem op, for vi ved ikke helt, om den bider den her. Men den er stor. Hvis I lige lægger mærke til mine hånder, så er den kæmpe. Vi har været ude at fiske, og der har vi fundet en lille salamander. Vi prøver at se, om vi kan få ham op nu her, men han er virkelig hurtig. Op! Ja. Øj! Det er hans hale. Den er ikke udviklet ordentligt endnu. Prøv. Ja, det der. Og han har lidt under vand også. Der har vi ham. Jeg skal også fange den her.